Jo, Husegang reklame. Det er mit show, K-Korn. Du kan købe billet til det, hvis du har lyst. Men i dag, der skal vi se en helt anden. Han ligner faktisk mig, uden skæg, kan man faktisk godt sige. Folk er meget begejstrede. Genialt set. Du er sgu ikke rask. Det tænker jeg er en god kommentar. Fucking griner, og så videre, så videre, så videre. Jeg fik ham anbefalet som en af de mest likede kommentarer på min sidste video, hvor jeg så stand-up. Og der stod der, Mikkel Rask, han er simpelthen en af de mest undervurderede komikere nogensinde. Så lad os prøve at se. Jeg kender ham overhovedet ikke. Og det her, det er fra Zulus Open Mic, som ikke rigtig er en open mic. Det er en tv-produktion, som kalder sig selv. De kalder programmet for open mic, men dem, der kommer ind, de er oftest dygtige og har forberedt deres shit i lang tid, og det er ikke særlig open mic-agtigt, men stadigvæk. Uden af et menneske, og så strækker den helt ud, så kommer man i fængsel. Undskyld, hvad? Vidste de godt, at hvis man tager al huden af et menneske, ja, og så strækker den helt ud, så kommer man i fængsel. Ja, det lyder umiddelbart meget ulovligt. Hold kæft, det er et lille setting. Altså, der er jo nok ikke meget plads her. Er det ikke en lille fun fact? Jamen, så tænkte jeg var i Matas for nylig, fordi jeg skulle have en hudcreme. Og så spørger hun mig, sådan, hende bag kassen, så spørger hun sådan, ja, hvad slags hud har du? Blej. Altså, jeg har ingen reference igen i en verden, jeg intet ved om. Altså, det er jeg. Altså, det må vi sige. Jeg er så bleg. Klassisk mand i Matas joke. Vi er altid på udbanen inden i den hønsegård. Folk tror, jeg er syg. Det er så ubehageligt at komme op til. Mikkel, er du dårlig? Nej, men det er min selvtillid, der er snart. jeg har faktisk en læge. Første gang, jeg var oppe i hende, der havde jeg sådan nogle, problemer med mine øjne, men jeg har røde øjne, og jeg har noget, der hedder blefaritis. Det er sådan nogle tørre øjne, hvor olien ikke sådan rigtig, man har sådan noget olie, der skal løbe til, som ikke rigtig jeg kan finde ud af at løbe til, og de stopper sådan noget. Så får man lidt røde øjne. Anyways, første gang, jeg spurgte min læge om det, for jeg var sådan lidt, det kan være, at jeg lige skal til øjenlægen, så de lige kan få tjekket. Så sagde hun så, du tror ikke bare, det er, fordi du er sådan en blegfis, du har lidt røde øjne. Så kom jeg så til øjenlægen og fik konstateret, at jeg havde både det ene og det andet. Men jeg er også en blegfis. Ja, det er jeg sgu. Ja, vi kom gående på gaden, min kone og jeg, på et tidspunkt. Og så ser vi sådan en fyr, der har bleget sine tænder. Fået ja. Helt bleget tænder. Så siger det har en af mine kammerater også. Altså, det er svært at holde øjnene åbne, når han smiler. Det er sådan, hold op, det er godt nok meget klart, det smil der. Ej, han ligner en filmstjerne. Jeg er sådan, jeg står lige her. Jeg har bleget hele min krop gennem mange års indendørs livsstil. Ingen respekt overhovedet. Okay. Det er meget sjov reference. Ligner også en filmstjerne. Hvem? Gollum. Hold din kæft. Jeg ved ikke, det her. Jeg ved godt, det er rigtigt også. Det gør jeg. Det gjorde det. Og det er derfor, det gør ondt, når folk de joker om en på den måde. Det er fordi, det er jo sandt. Det var virkelig træls, da vi blev gift. Det så forkert ud, da jeg fik den ring på. The ring, Frodo, Gollum. Okay, got it. Yeah. My precious. Vil du tage denne kvinde? Jeg mener ja. Okay, det er faktisk nogle fede jokes. Altså, det er sådan nogle, man skal sådan lige, ja, selvfølgelig. Altså, det, jeg kan faktisk godt lide det. Skud. Jeg kender faktisk en fyr, der har fået bleget sine tænder. Og jeg spurgte ham sådan, hvorfor? Om det er for at trække fokus til min mund. Også bare sige noget spændende. Det er også en mulighed. Jeg har ondt af de der piger, der står i Matas. Ikke fordi det er et fint job, men bare, vidste de godt, de bliver tvunget til at teste alt make-up'en i butikken i deres eget hoved. Min kæreste, hun arbejder i Matas i sådan 5 år eller sådan noget. Det ligner det i hvert fald, de gør. Nå, men det har jeg ikke noget imod. Jeg synes, det er forfærdeligt, dem der shamer folk med meget makeup. Det må man gerne. Altså, der er den der kvinder, der siger sådan, ej, hun har meget makeup på, hun ser billig ud. Nej, jeg er klar, hvor mascara koster. Altså, hun ser så dyr ud, om ikke andet. Og det er jo heller ikke rigtigt, at man bliver promiskuøs af meget makeup. Altså, min kone, når hun har meget på, hun bliver super flot. Ikke særlig kærlig, vil jeg sige. Det er meget sådan noget, må jeg få et kys? Nej, du må ikke røre mig. Det sidder helt perfekt nu. Som om hun kigger sig i spejlet og tænker, nu kan jeg finde en, der er bedre. Det her, det er min billet væk. Det kan godt være, det er det. Poor guy. Det er jo fandme, det er jo en illusion, det der makeup, som brister meget nemt. Altså til fester, for eksempel. Altså det skal jo kraftedeme opdateres oftere end Java. Det er jo hele tiden, skal man nye ting. Opdateres oftere end Java, var det ikke også? Jo, lige præcis, det var i kommentarerne. Okay. Og det er fandme også undervurderet, fordi man ved bare, det der freaking Java, der bare popper op i tid og udtid. Altså, og det brister sådan, at du skal bare græde, så går du bare fra ballets dronning til borderline skizofren. Det var
skal bare en tudetur. Du er altid en tudetur fra Aline Junkie. Det er helt vildt. Mascara, der sidder. Maybe she's born with it. Mascara, der løber. Maybe it's heroin. Maybe it's heroin. Alright. Jeg er ikke selv på Tinder. Jeg er gift, så jeg er på Victoria Milan. Find mig. Find mig. Er det ikke det der utroskabssejt? Jeg er gift, så det er der, jeg hænger ud. Nej. Nej, min kone hedder Gitte, fordi hun er 55 år. Og når han har bollet hende, så er det slidte Gitte. I'm just kidding. Gammel. Nej, hvor gammel var hun? Fordi hun er 55 år gammel. Nej, det er hun ikke, men hun er... Grunden er, at hun er datter af vietnamesiske flygtninge, som kom til Danmark i 80'erne. Og der var sådan en tradition blandt nogle af de vietnamesiske flygtninge, at de opkaldte deres første barn i Danmark efter den kontaktperson, de fik i Danmark i deres flygtningehjælp. What? Er det sandt? Vildt. Så hele resten af familien har vietnamesiske navne, så det er Nha, Dung, An, Lin, Can, Duc, Li og Gitte. Det er så underligt, altså. Kæft, jeg bare ønsker, andre flygtningegrupper også havde gjort det, så man kunne gå ud på Nørrebro og se unge, mellemøstlige drenge. Sådan, hvad så blå øde, Karsten? Det er Kurt, han er kurter. Det kunne være så sjovt, altså. Det er Kurt, han er kurter. Det er virkelig sjovt. Min kone, hun elsker at udnytte alle de der fordomme, der er imod folk fra Asien. Vi var ude at spise her i fredags til Valentinsdag, og det er umuligt at få et bord. Jeg havde glemt at bestille lidt. Og så... Altså, det er umuligt. Altså, den fikset, hun skulle lige... Tog bare lige sådan en hvid mundmaske på og gjorde sådan... Tom restaurant. Det var perfekt, altså. Det var virkelig godt. Var det så under pandemien, eller hvad? Jeg synes, det er sjovt. Hvornår er det fra det her? 20? Folk er jo ikke repræsenteret af deres navn eller deres land. Det synes jeg er noget pjat. Altså, det der med... Jeg havde også, når man er i udlandet og skal forsvare Danmark eller sådan stå på mål for Danmark, sådan, og folk sådan, oh, you're from Denmark, Schmeichel, Eriksen, Bentner. Jeg er ikke på hold med dem, altså. Jeg gør det jo ikke selv over, hvis jeg møder en eller anden fra Østrig, så er jeg sådan, oh, you're from Austria, Adolf Hitler, Josef Fritzl, hey. Altså, det er ikke okay. Selvom de er derfra, altså. Jeg hader også mennesker, der går alt for højt op i, hvor de er fra. Dem der er sådan helt specifikt. Dem der sådan, man kommer til at spørge sådan, hvor er du fra? Okay, kender du Aalborg godt? 30 kilometer nord for Aalborg. Det er mig, det er Jørgen. Ej, det er så 60 kilometer nord for Aalborg. Aalborg, der ligger den her by, der hedder Brønderslev. Ja, og det ligger lige sådan 16 kilometer syd for mig. For nogle lidt uheldige sager. 17 kilometer uden for den, der ligger en by, der hedder Vrå, som faktisk betyder... Og det er endnu tættere på Jørgen, here we go! ...byder udkant, det navn. 7 kilometer fra den ligger... Der er Jørgen! Der er tre hus og et fælles lokum. Okay. Lige ved siden... Det kunne faktisk stadigvæk godt være Jørgen. ...af det lokum, der er et lille bitte skur, som jeg voksede op lige bagved i et badekammer sammen med to geder. Altså, det bliver så specifikt. man kunne spare så meget... Man kender det bare. ...meget tid ved bare at være helt specifik. Altså, fra starten. Hvor er du fra? Min mor. Ja. Det er der, alle er fra, altså. Og den anden kunne stadig sige, gud, det er sjovt, der engang kørte igennem. Ej, hvad er det? Virkelig spøjst, altså. Og det er faktisk så sjovt med de der byreferencer der. Det er sjovt, der har jeg faktisk engang kørt igennem. Det der med, hvor er du fra? Jeg er fra min mor. Der tror jeg faktisk, jeg har været engang. Jeg tror engang, jeg har været på studietur der sammen med en masse af de andre elever eller sådan noget. Kan det passe? han er faktisk pretty funny. Pretty funny guy. Lad os prøve at høre det her showreel her, FBI har lavet med ham. Mickey. Han er low-key. Pretty funny guy. Men alle danskere er jo forkælede. Ja. Tænk, vi klager over vejret. Vi har for få soldage. Ja, vi har også ret få tsunami i dag. Skal vi ikke lige... Og det er true. Vi har ingen naturkatastrofer i Danmark. Jo, vi har lille jordskælv, som Richterskalaen lige kan fange. Men det er jo ikke sådan noget, der river hoteller ned. Jeg er glad for det. Vi tror, regn er en naturkatastrofe. Kommer ind fra regnvejr, sådan... Jeg er våd! Jeg er vand, ikke urin. Slap dog af! Er der et Voldemort versus Harry Potter set? Jeg synes jo, noget, jeg ikke forstår ved Harry Potter. Det er hele præmissen for den serie, både bøger og film. Hele...
Og by the way, tak for lige at give skud ud til nogle komikere. Det er sjovt lige at prøve at se noget nyt. Nogle folk, man aldrig har hørt om eller aldrig har set. Mikkel Rask i hvert fald er. Indtil videre er jeg sgu meget positivt overrasket. Nå, her, Harry Potter, Voldemort, hvad sker der? Starten af historien, hvis I husker tilbage. Den onde troldmand, Voldemort, skurken. Ja. Han kommer hen til Harry Potters families hus for at slå dem alle sammen ihjel. Ja. Han zapper moren med en forbandelse. Piu! Zapper faren med en forbandelse. Piu! De døde. Så prøver han at zappe Harry Potter, som kun er en baby. Men piu! Forbandelsen ryger tilbage i hovedet på ham. Og han dør næsten selv, og Harry Potter får bare det her lille ar i panden. Okay, det er også en klassiker, hvad? Altså sådan filmplot, eller sådan film, altså, der er virkelig mange film, som ikke giver mening. Er det kun mig, der kan se fejlen? Du er skurken. Hvorfor har du brug for magi til at dræbe en baby? Forældrene er døde, du kan bare gå. Ja, det er faktisk rigtigt. De kan klare sig selv jo. Det er true. Læg en pude på for at være helt sikker, men så er det også... Det er også overkill, altså. Jamen seriøst, de har jo... Det er faktisk rigtigt. Den har jo brug for sin mor. Eller far. Baby er jo mega svage. De har sådan et blødt hul lige her. Bare stik tryllestaven ind. Du behøver ikke nogen besværgelse. Den var fandme grov, den der. Tak. Hold da ferie. Alright, så han er heller ikke bange for at gå til kanten. Okay, dope. Jamen skriv ind lige nogle flere komikere. Helt sikkert. Mikkel Rask. Pretty darn funny. 3, 2, 1. Det her er min outro. Hey, din mor er en gravko. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.